Vores værdier, Georgia Horses og Sydvestfyns Rideklub, det er faktisk hesten i centrum, sikkerhed, harmoni, udvikling. Og jeg er ved at finpudse og definere de her værdier. Hesten i centrum, det betyder, at rytteren, ejeren, staldens ansvarlige, altså mig, er hestens stemme og skal sørge for, at hestens velfærd skal gå forud for avlerens, trænerens, rytterens, ejerens, hesthandlerens, stævnearrangørens, sponsoren, officials, interesser og ønsker. Altså hesten i centrum. Og det er også det, jeg har prædiket om på ridelejre og så videre, at her er hesten i centrum, og så kommer børnene. Og så kommer de andre mennesker, og så kommer mit team, og så kommer jeg mig selv til allersidst. Det har faktisk givet nogle få, men der har givet nogle lidt underlige grimasser i hjørnerne fra fremmede, der ikke lige kunne forstå, hvordan pokker jeg kunne tage hesten i centrum frem for deres barn. Jamen, hesten kan ikke tale for sig selv. Jeg gentager igen. Det er ligesom et lille baby. Du skal sørge for, at den har vand, du skal sørge for, at den er på fold, du skal sørge for, at den får motion, du skal sørge for, at den er tør boks, du skal sørge for, at den ikke rides med pres, at der er ikke nogen, der sidder og bumper den i ryggen, du skal sørge for, at du ikke rider den for meget, og du skal sørge for, at du ikke rider den for lidt, den skal have motion. Jamen, du er hestens stemme, så der er egentlig ikke rigtig nogen diskussion omkring, hvorfor at nogen, de skal tænke sådan i hjørnerne, fordi vi er hestens stemme. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, og det har jeg prædiket om nu i rigtig mange år. Så har jeg som nummer to sikkerhed. Det har jeg også prædiket om i mange år. Jeg har endda nogle opstaller, der forlod vores sted, fordi at jeg sagde her, at der skal de ride med ridehjelm. Også de professionelle rider med ridehjelm her med os. Og det har de gjort i mange år. Og jeg har reddet med sikkerhedsvest i utrolig mange år. Jeg tror faktisk, det er næsten alle de år, jeg har gået til ridning. Jeg kan i hvert fald ikke huske mange år, hvor jeg ikke havde den på. Og det prioriteres også højt i vores stald. Det vil sige, at her på vores sted, der skal børn under 18 have ridehjelm på i stallen også. Og alle, om du er 60 år eller det er din gamle bryggerhest, du rider på, skal have ridehjelm på, når de rider her, når de sidder på en hest. Så anbefaler vi alle at have sikkerhedsvest på, når de rider. Og de skal have sikkerhedsvest på, når de springer eller rider ture. Så er det harmoni. Det er nummer tre værdi i Georgia Horses Sydvestfyns Rideklub. Harmoni betyder, at vi værdsætter et harmonisk samarbejde mellem hest og rytter og belønner det harmoniske ridt. Vi ser ingen former for vold, det vil sige flå i hesten, ryg i hesten, spore den uhæmmet, eller spark den op i væggen, eller bremse den hårdt, fordi den ikke vil bremse. Straf den, fordi den ikke lige sprang fejlfri. Og vi ser ingen af de ting i vores klub. Og der får de selvfølgelig en rekommande af mig. Og vi ser heller ikke, når I trækker med dem, at de rykker og flår i dem. Tag gearsystemet, så skal de nok stoppe op. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at nogle gange skal de lige have at vide, at de skal lige have en på siden af hovedet. Det er slet ikke rigtigt. Og det er ligeglad med, hvad nogen siger, og hvad gamle kendinge siger, og hvem der ved bedst. Altså, jeg har 27 heste i stallen, og jeg har både hængster og følger og hopper og rå heste og gamle heste, og jeg behøver altså ikke rykke i dem. Det er et spørgsmål om, at du gider at gå med dem hver dag, og du gør det samme hver dag, og du gentager det, du gør, og du gør det igen og igen og igen den kinesiske måde. Så er det 1000 clear, før du bliver en rigtig god badmintonspiller. Det samme er det også, hvis du skal gå med en hest. Gør det nu ordentligt, og det må være, fordi du selv er presset, eller selv føler, at du kom derud, hvor du ikke har andre løsninger. Hvis en hest bider og sparker ud efter dig, der er en årsag. Jeg kan simpelthen ikke se, det kan være, at den har haft en skade og været rigtig længe i en boks eller sådan noget, så har jeg set det. Eller den kommer ind og aldrig har været vant til at få grime på. Jamen, jeg gentager en gang til, så gentager du små skridt ad gangen. Og ja, det tager tid, og det koster penge, men that's the game. Puh, jeg bliver helt forpustet, når jeg bliver passioneret. Nå, udvikling. Det er vores fjerde. Vi prioriterer uddannelse og udvikling af rytter og heste her på stedet.
De skal lære at håndtere og forstå en hest fra jorden, se dens signaler, kunne sadle den og groome den korrekt, før de skal lære at ride på hesten. Og det er lige fra rideskole til ejere eller ryttere, der står opstillet her. De skal lære at longere og håndtere deres hest og sadle den korrekt og se, hvordan en sadler og en transe skal virke på en hest, før de overhovedet begynder at skal lære at ride. Og der skal de også videreuddanne sig. Vi videreuddanner og prioriterer videreuddannelse højt her på stedet ved vores undervisere. Blandt andet jeg går til rigtig mange klinik og foredrag ved dyrlæger og rigtig gode trænere. Jeg får også selv undervisning fast ved mine faste træner. Og det højner selvfølgelig niveauet i klubben, da det er mig, der underviser. Det er vores værdier, og dem er vi rigtig stolte af. Og dem vil vi gerne lige definere lidt mere. Det er derfor, jeg lige er ved at lave dem her. Sådan at man ikke bare skriver hesten i centrum, sikkerhed, harmoni, udvikling, men simpelthen fortæller os, hvad de betyder. Så ja, det var også værdier, og I må rigtig gerne efterligne. Jo mere, at vi deler vores viden, og I synes, at det vi gør er godt, og I måske vil gøre det samme, jo bedre for vores heste og vores hestevelfærd, hvis vi tør dele viden. Det var min lørdagssnak. Kan I have det fantastisk!